nogen steder, Lasse. Vi er allerede ved at skide buksen. Lasse, jeg ved ikke, om jeg er klar til det her. Hvis du lige tager dragten af lige så stille, så kan jeg lige se, hvad jeg har arbejdet med. Hello there. Ej. Nå, er du klar? Ja, lad os gøre det. Hvad skal vi? Der er noget herovre. Jeg har fundet et eller andet. Altså, er det ikke lidt noget, at de ikke fortæller os, hvad vi skal? Er det ikke det, der er meningen med Escape the Backrooms eller andet? Vi skal selv finde løsningen. Nej, det står her på løberen. Record as Smiler. Record as Smiler on the Pitfalls. Find VHS tapes. Okay, vi skal finde 8 af dem her, jeg lige fandt. Kan du fatte det? Godt. Der er et herovre. Ej, den der lyd, der er nøjeren, Lasse, mand. Lasse, hvorfor går du bag mig på den måde? Altså, jeg ved ikke, hvor fanden vi skal begynde. Det er alt sammen ligner hinanden, jo. Der står jo hjælp herovre. Skåle skiver med. Lasse, Hvornår kommer der et monster og skider os i hovedet? Nej, der er noget herinde, Lasse. Jeg kan allerede mærke det. Hvordan bruger vi flashlight? Nej! Det gør jeg. Hvordan gjorde du det? Ikke tryk R. Lasse, jeg har lige sagt det til dig. Hvordan bruger vi flashlight? Er der ikke flashlight der? Det kan vi sgu da ikke. Jo, har vi ikke en flashlight? Hey! Hvilken knap? På T. Jeg er sgu da ret. Der er noget herovre. Ja, din mor. Der er en stol herovre. Jamen, så sæt dig i den. Hvor blev du nu af? Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Den står lige foran mig. Den står lige foran mig! Bitte! Ja? Hvor er du henne? Jeg er i et stort rum. Jeg kommer over til dig. Du skal fandme ikke have den med. Oh shit. Skal ikke bruge dem? Nej, hvorfor? Du er dummere end lort. Oh shit. Hvad betyder det der? Jeg har ingen idé. Kan du løbe Jeg derovre? igen. Det håber jeg. Jeg er ikke engang... Nej, Lasse, for helvede, slå da kæft, mand. Det larmer mig af helvede til det her. Jeg var omme på den anden side af det rum her, det lød bare som om du var inde i sådan en kist. Vi skal finde de der, hvor mange... Nej, Lasse, ikke der med at løbe nu, mand. Vi skal finde de der bånd. De ligger med garanti ude i yderkanterne og sådan noget. 10 af dem. Der er mange Ti mennesker. af dem. Her. Mange har vi? Vi har 4. Så er vi tilbage. Der er garanteret også en herude et eller andet sted. Ja! Lasse! Nej! Jeg dør! Kan du høre mig? Jeg tror ikke, den kan fange mig herude. Haha, fed idiot. Slut dig. Nej! Kunne du høre mig? Ja, jeg faldt sgu også ned i den der. For helvede. Ja, vi skal lige tage os sammen. Nej, den der knap, den kan du godt fucking... Det er langt seriøst op i det fedeste. Det er det fedeste. Jeg har fået pizza, jeg har et. Bare spis. Nu gør vi det her Sjov. hurtigt. Jeg tror, vi er nødt til at dele os op, Lasse, mand. Det har jeg ikke lyst til. Det har jeg sgu heller ikke. Så har den virkelig ikke lyst til. Der Der er alt muligt her. Jamen, så tag det der.
Men jeg ved ikke, hvad vi skal bruge det til, jo. Jeg har lavet på det 3 bånd, mand. Så løber du også den rigtige vej, kan man sige. Jeg har fundet lidt mere. Jeg ved, der er et herovre. Ja, men mindre de her skifter, til- hvis de skifter plads, jo. Der er et her. Perfekt. Vi har heller ikke uendelig løbe... Nej, for helvede, vi har sanity. Jeg er fandme bange for den der. Der er en herovre også. Men vi skal også filme eller sådan noget, og det gør du på C. Præcis, du ind på dit kamera. Jeg kan godt... Filmer du, eller hvad? Ja, men... Jeg ved ikke... Hvordan fanden... Man kan ikke sætte filmen i gang, så jeg går ud fra, at den selv gør det. Eller så skal vi have alle båndene først, og så gør den det vel. Nej, jeg tror det er, som du siger, den bare selv gør det. Men vi skal både record a smarter find og record during a blackout. Okay, så når det der røde lys kommer. Men vi skal også altid have et sted at være i sikkerhed, mand. Ja, dem er der ikke ligefrem mange af lige her i hvert fald. Nej, det er det. Hey, jeg har fundet et herovre. Og et her. Ikke det? Jo, så skal vi bare... Skal Okay, vi så finde... vi skal record a smiler, det er den der ting der, og så skal vi blackout. Men vi skal tilbage mod start. Fordi vi skal tilbage til den der dør, der er jeg rimelig sikker på. Den elevator der. Ja, elevatoren. Der er et bånd med herovre. What? Oh shit. Ja, sådan nu. Ja, der er et hul herovre. Filmer du? Ja. Den har ikke sagt ja til det. Det forstår jeg ikke, så vi må vel... Hvordan fanden... Altså, jeg kan ikke gøre andet, end at trykke C, så kan jeg kun vælge Exit Camera, eller Hide UI, eller zoom ind og ud. Jamen, record a smiler. Er det ikke det, eller hvad? Er det ikke en smiler? Eller er det en smiley, altså en af dem, der er på væggen? Den er oven på den anden side i hvert fald. Lige frem, fordi man får særlig meget information om, hvad man skal. Jeg har sgu et bånd med her. Hvad fanden er den dør derinde? Find et sted! Ikke her! Jeg har ikke mere stamina. Hvor fanden er der et rum? Her, Lasse! Filmede du ikke? Jo, jeg filmer. Men hvorfor fanden record du blackout? Den er bag dig! Jeg forstår ikke, hvordan det virker. Det forstår jeg ikke heller ikke helt. Jeg har recordet du under blackout. Okay. Hvordan gjorde du så det? Jeg trykker bare se, så det er rigtigt. Men det der smiley, det må jo så være noget andet. Record smiler. Jeg tror, det er den der, der er nogle smiley'er på væggen. Nogle steder. Det ligner bare sådan en graffiti. Sådan en smil, der bare... Men det er jo længe siden, jeg har set den. Den kan jo være hvor som helst. Aha. Ja, hvor fanden er døren og sådan? Det er også... Jeg tror, vi skal det måske vi skal finde. vende tilbage til, hvor vi ligesom startede. No shit, Sherlock. Hvad fanden tror du, vi laver? Ja. Nej, hvor er døren så? Det var der her et eller andet sted, var det ikke det? Ja, jeg bliver faktisk lidt sindsforvirret. Der er en prik der. Så må det være herovre et eller andet sted, den er den. Der! Hey, der er en smiley. Nej, det er ikke en smiley. Hvis jeg nu kalder på den, kan vi så se, om vi kan prøve at Nej. filme den? Altså, hvor vi zoomer ind på den. Nej. På afstand. Jeg tror seriøst ikke, det er den. Og den er simpelthen for nøjeren og grim. Der er stolen. Der er også et...
Men var det ikke tæt på her eller sådan noget? Jo, det mener jeg. Men det er bare ude i sådan udkanterne og i hjørnerne. Oh shit. Nej, det er løgn. Det er løgn. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Der! Ja. Fuck, nøjeren det her spil. Du sidder på en anden. Du får den direkte op i numsen, mand. Hold kæft, mand. Kunne du ikke engang mærke det? Alman Water. Det er Insanity. Men hvor? Altså, vi skal tilbage. Vi skal ikke være her. Det er umuligt her, der. Det var jo tæt på sådan noget her, var det ikke? Jo, jeg tror, hvis vi følger de her markader her, så... Det der. Men vi mangler den smiley der. Er der nogen, der gider at fortælle os, hvad fuck det er for en smiley? Nej. Skub til taget. Skub. Skub til taget. Ja, prøv at se. Hvordan gjorde du det? Så jeg var et tal. Nej, 2. Jeg tror, det er den Det er der den vej. fætter guf, der vi skal kalde på den, Tror og du? så skal vi filme den lige i ansigtet. Okay, men så tror jeg, det var godt. Men hvis vi nu sætter os ved det, de der... Oh shit. Det er løgn. Der er en herovre, hvor vi sætter os ind i. Return to the elevator. Oj! Vi har da recorder smiley. Hvordan kommer vi så videre? Press F. Vi gjorde det. Vi recordede af smiley uden vi vidste det. Det er hjernedødt. Jeg havde ikke kameraet fremme, så jeg ved ikke hvordan. Det ved jeg faktisk ikke længe. Ja, det er klart jo. Ja, det er typisk. Hold nu fast, Lasse! Ja, så det er godt. Hey, dig der! Mr. Trump! På det dag? Jeg har ham ud på den birdie! Hey, opdag lige der! Record during a blackout. Jamen, det er jo stadigvæk det samme, det har vi klart jo. Følg stregen, Lasse, mand. Jeg føler det sådan selv. Kan du egentlig godt ligne, at jeg kalder dig Lasse, mand? Jeg føler lidt, at vi ikke burde følge den her streg. Jeg er lidt enig med dig. Fuck, jeg bliver blevet bange for min egen skyld. Lige med så dukker den sikkert frem, og så skal vi løbe hele vejen tilbage. Lasse? Lasse, mand! Det er klar level 0. Vi skal fix 6 backup generators. Lasse! Ej, du skal lige stoppe med det der, Lasse. Der er lås, Lasse, mand. Vi skal... Hvad skal vi? Fix 6 backup generators. Ja, det er klart en eller anden fucking b-kælder, mand. Holy shit, din stemme. Der. Kom så, Lasse! Hvordan fikser man? Der. Ej, det tager bare en evighed, jo. Det var en. Der var en mere herovre også. Lasse, jeg tror det er sådan noget med, at en af os skal holde øje eller sådan noget. Vil du holde øje, eller skal jeg? Jeg er sgu ligeglad.
Jeg kalder på den. Nej, du gør for du står der helt ihjel. Jeg tror ikke, der Jamen, kommer... han- Jeg tror ikke, der kommer noget, før vi tænder for den sidste. Læs det nøjeren, det her. Der er en her også. Nej. Ja, det er så... Ja, selvfølgelig. Lad os hvis jeg døde, så er det din skyld. Åh! Den kan ikke tåle lys. Jeg er nede, Lasse. Lasse, hjælper du mig? Den kan ikke tåle lys. Jamen, så... Jeg dør! Okay, I see. Man skal have sin sanity op. Fyre, for helvede. Jamen, hvorfor er du ikke lyser, altså? Jeg tror først, der sker noget, når vi har tændt alle sammen. Hold kæft, det er noob. Det virkede da. Ej, vi skulle da ikke så langt væk sidste gang. Der er alle mulige rum her også, jo. Men er de lugter? Orange juice og... Alt muligt. Jeg har ikke engang fundet en ting endnu. Er det fordi, du er en fucking groved, eller hvad fuck sker der? Du skal finde alt muligt, du kan drikke. Det er godt for din sanity. Jamen, det er sgu da svært, når feddoet derovre. Fucking tager det hele. Altså, hvorfor har vi ikke fundet en eneste generator nu? Hvorfor sluger du alle ting, der kan tages? Ja. Er det pænt af dig? Groveder. Så kan det sgu da være, at vi kan holde os selv i live bare mere end 2 minutter. Ja, men du skulle jo også bare tænde. Altså, tænd nu for lyset, sagde jeg. Det var jo også tændt, jo. Der er en generator. Nej. Jeg vil ikke. Der er lys hen, Lars. Vi er safe. Safe area. Kan du høre den? Den er lige ude foran døren, jeg kan se den samme. Nej, kommer ud af væggen også. Nej, det gør du ikke, Lasse. Hold kæft, den er ram. Har du set dig selv? Jeg tror, jeg åbner døren herovre. Nå ja. Kæft, den ligner en, der er træt af at skrive. Jeg lukker lige døren her på den anden side, så vi ikke bliver taget bagfra. Okay, så vi ved lige så snart der er mørkt, så skal vi ind i sådan et rum. Ja. Er du ved at være der? Nej, herovre. Hvor er der en dør i nærheden? Det relocater du lige mens. Den eneste dør, der er i nærheden, det er den, vi lige er kommet fra. Men der er fandme langt. Den er lige der. Lasse. Ah! Nej, det er løgn. Nåede det. Hold kæft, jeg var ved at skide bukserne. Hold kæft, det er en snemand, jeg har lagt der. Han er lige der. Ja, der er du igen. Der er 2, Lasse! Det er seriøst nu, at Næb han render rundt med dig. Lasse, vi er ved at være fucked nu. Der er en herovre, eller hvad? Vi er nødt til at finde en dør også. Ja, der er en her, men vi er nødt til at finde en dør. Ja, det er der ikke noget i nærheden her. Vi er fuckless, mand. Vi er F-U-C-K-T, fucked. Bare vær klar til at løbe. Tilbage. Nej, frem.
Der er en dør derovre. Jeg ser den. Løb! Det der, det kalder jeg teamwork. Det er fandme godt arbejde. Jeg har ikke noget drikkelse, by the way. Jeg har en her. Okay, de omringer simpelthen alle døre her. Er så fed, du ved. Jeg synes simpelthen, det er det fedeste, man kan pifte. Hey, Smatso! Nummer! Hey, Stelina! Sæt på den, mand. Hvad vil du mig, Frederik? Hvem fuck har ringet hende op? Ja, det har du selv. Det er nu, Lasse, mand. Er det kun nummer 4? Ja. Fuck, der er 2 tilbage, Lasse. Ja, de må være. Der er en derovre, der ved jeg sgu ikke, om vi har taget. Jo, tilbage, Lasse! Der var en heroppe til på siden her. Jamen, den har vi lige taget om, ikke? Men der var en ved siden af den. Nå, så tager vi den. Det er seriøst det sjoveste. Hey, der er der! Kom så, gå derovre i skamkrogen. Jeg er på den bøge der. Hey, der er der! Hold kæft, du Ja, gå sådan lige på alle 4 og slutte den af, mand. Ja, kan du slække mig lidt i numsen? Jeg kan godt lide det. Hvor, Lasse? Ja. Tryk på den, tryk på den. Så mangler vi en. Hvor fanden er den? Der er en dør med ind i det lokale. Jeg tænker, den er på den anden side. Hvor meget sanity har du? Husk at tjekke det. Jeg har halvt. Kæft så... Okay, du starter nede. Hvad tror du, der sker, hvis vi åbner døren? De er jo bange for lys. Jeg tror sgu han... Ret ligeglad. Jeg tror han flår hovedet af dig. Det er fucking ikke opleve, mand. Vi kan prøve. Så nu, Lasse. Der er en herovre. Den har vi ikke taget den. Det håber jeg ikke. Det tror jeg. Nej. Der er vi ikke. Nej. Find an exit. Ja, det er jo Lige tilbage lige... til døren. Hvor er døren? Altså. Herovre. Der er også en her. Jeg skal sgu da ikke prøve at løbe om dine bums. Okay, exit. Find an exit. Hvad fanden finder vi en udgang? Hvad fik du i matematik? 02, tror jeg. Ja, så er vi helt fucked. Jeg sætter mig over i skamkrogen allerede. Det er helt væk, altså. Jeg vil ikke satse på det i hvert fald. Hvad er 9 gange 9? Det er 120. Hold kæft. Vi kommer aldrig ud! Vi kommer aldrig ud! Vi kommer aldrig ud, mand! For helvede, jeg er lagermedarbejder. Jeg bruger sgu da lomregner. Husk nu din insanity. Bums. Jeg har drukket den. Hvad nu hvis vi bare løber ud i siderne? Det må der sgu da være. Det skal sgu da være der skal være en udgang. Det håber jeg i hvert fald. Det er ikke her. Det er lort. Vi... Tilbage, Lasse! Okay, så prøver vi sgu bare det. Der er noget herovre. Der er noget grønt herovre. Kan du se det? Hvor? Det var der i hvert fald lige før. Der blinkede. Der. We did it. Forhåbentlig. Ja! Så blækker vi bare her, så skal vi tilbage til der, hvor vi har lukket døren. Hvad er der, Lasse?